Hvad så folkens, mit navn er Helge, og velkommen tilbage til mere single player. Jeg ved godt, det er noget tid siden, jeg har fået optaget et episode. Og ja, det er egentlig fordi, at jeg har egentlig været meget fokuseret på skole her de sidste par dage. Fordi at, der har bare været sket en masse i skolen, som jeg lige har skulle følge med. Og det er der stadig. Blandt andet, at jeg er i gang med at lære tysk op til, at det kan gå hen og blive flydende på godt og vel et år. Det vil sige, at jeg sidder og bruger ret meget tid på tysk også. Udover det, så har jeg ikke rigtig fået spillet, fordi jeg netop har... fordi at det, som jeg gerne vil være, det er en video-editor inden for e-sport-verdenen. Så derfor har jeg siddet og lært, hvordan jeg skal optage clipsene, sætte min profil op, så den er 100% rigtig, og sådan lidt af hvert. Og det har taget lidt tid, og nu har jeg så endelig fået det sat op, og det er super fedt, og det... Så det er sådan lidt... Så der har været ret meget her, som har gjort, at jeg egentlig ikke lige har haft tiden til, desværre, at optage det dejlige gang single player her til jer. Men der er ikke rigtig sket så meget i verdenen, som I selv så var vi i Nether, hvilket var der, vi sidst gik af efter The Big Fight. Så Så vi skal have gjort en del. Vi skal have startet med Draconic Evolution. Man gør det, om det vil jo så. Og vi har ret meget kyllinglort. Rigtig meget jern. Det er jo perfekt. Det er dejligt at se det her. Vi har mange dyr. Jeg tænker, vi lige går ned og kigger hernede. Der tænker jeg, at vi så også lige får sat en storage bus op eller et eller andet. Det er jo super simpelt. Fordi så kan vi også lige få lov til at kigge med, hvad der er her. Men så er det bare lige en forkert ting, der er her. Ja, lad os se, hvad der er kommet. Der er ikke kommet det helt store. Der er kommet flippers. Woo! Jeg håber dog, at vi snart får enchantmentet Soulstealer. Det ville være lidt dejligt. Jeg har godt set det her. Der var en, der skrev på mit seneste episode, at XP'en kom i form af det. Ja, men de plejer også normalt at droppe. Og så har vi alle mulige tilfældige kyllinger hernede. Har vi... Nå ja, grunden til, at jeg har den her til at stå her, det er fordi, at den her giver mig fjer og æg. Det er basically en dens formål. Det er, at den giver mig fjer og æg. Fordi jeg kan huske, der var på et tidspunkt, der skulle jeg bruge fjer. Jeg kan ikke huske til hvad. Men der var bare et eller andet. Og jeg er ret sikker på, at jeg havde set Enderpouchen et eller andet sted. Nå. Men nu da vi har fået åbnet op til Nether, så har vi meget nemmere adgang til Enderman hoveder. Og grunden til, at jeg siger, at vi har nemmere adgang til det, og ja, det er fordi, at hvis vi skal lave os en farmer, når ikke en, den er faktisk også meget god i forhold til, den er sådan en early stage ting. Den er okay, den virker. Men hvis man gerne vil lave en farming station, så... Hvad? Skal man ikke bruge... Det kan så kun være... Nå, det er kun i... det er kun i recipeen til... Sky Factory. Oh well. Nå, så kan vi jo nemt lave det her. Så skal vi bare sætte zombie... Hit farm op. For det skal vi så bruge. Men hvad med dem her? Kræver lige drageæg.
Oh god. Kræver den en reinforced watering? Okay, den er faktisk nem nok. Nå, men det vi skal have sat op nu, det er, at vi skal have sat en farming station op, der kommer til at køre sindssygt hurtigt. Fordi at vi skal have fundet os en måde, hvordan vi kan få obsidian. Fordi det har vi ikke rigtig nogen måde, stabil måde at få fat i lige pt. Fordi hvis vi kigger her, så er vi ret lavt på obsidian. Og det er ret nederen, fordi obsidian det er pænt vigtigt. Så det skal vi have fat i. Så den måde vi kommer til at skal få obsidian på, det er via de her obsidian seeds. Og der skal vi bruge en intermedium essence. Men først så skal vi have sat en ordentlig farm op, der skaffer os ordentlig essence. Inferium essence. Hvad for en Prudentium essence. Og sådan lidt af hvert. Så jeg er ret sikker på, at jeg har et zombiehoved. Det har jeg. Hvilke hoveder har jeg? Jeg har kun et zombiehoved. Ja. Så det vi skal have lavet nu, det er, at vi skal have lavet os et sværd. Den her. Og så en cleaver. A cleaver. Fordi at den kan vi gøre så stærk og så OP til at smadre. Ja, til at behætte. Så det er jo kun fedt. Det er kun fedt. Så den vil jeg lige få lavet, og så er jeg tilbage lige om lidt. Alright. Jeg skal også lige have sat noget lava gen op til den her. Fordi at den her, den kører lige nu på, at jeg er ikke engang mellem lige få samlet lidt lava til den. Og den er meget god. Selvom jeg ikke rigtig bruger den, så er den meget god til stadig bare lige at fylde op. Så derfor har vi et super simpelt setup, der hedder sådan her. Og så hvis vi... Så skal jeg også lige hurtigt have lavet en cobblestone generator. Cobble. Sådan en her. Ja, okay. Gik dårligere end forventet. Nå, så skal vi lige hurtigt have skaffet os en span lava. Fordi vand, det har vi lige der. Nu retter vi lige hurtigt ned efter. Efter. Der sidder lava. Og jeg har blokeret af her. Whoop. Fordi der kom mobs op. Det husker I måske. Fra sidste episode. At de larmende baster, de kom rendende. Ja, lad os lige se. Er der stadig lava tilbage her? Er der en smule? Whoop. Joj. Så fik vi også den lava der, som vi skulle bruge. Så er det ellers bare op igen. Og jeg er tilbage lige om lidt. Så er jeg tilbage. Bum. Og så har vi sådan en her. Så tager vi lige en item. Har jeg ikke flere item conduits? Nej. Har jeg nogen på mig? Ikke hvad det ligner. Nå. Der kan man jo bare se. Nå, skal vi lige finde dem herinde. Vi burde gerne kunne lave nogen. Ja, sådan da. Det var lige det. Okay, så prøv at se her. Så tager vi og hooker den her op. Sådan her. Så tager vi den her. Smider ovenpå. Så tager vi den her. Always active. Og den her insert. Nu burde der gerne komme. Nej. Hallo? Nå. Så kender jeg en anden meget simplere metode. Og den hedder hopper. Og der har jeg den til at køre. Ja. Who knows? Er det ikke sådan en crucible? Hallo? Hvad sker der her?
Kan vi så lige få ro i salen? Hvad er det, der sker? Nå, det kan måske være, at det er fordi, at jeg ikke har nakket de config-filer. Sådan der. Ja, okay. Det giver bedre mening. Så. Okay, og så tager vi og gør sådan her. Extract. Always active. Insert. Bum bum. Og nu kommer du lige så stille. Lava. Det er ikke meget, men det er bedre end ingenting. Okay, så først så skal vi lige have lavet os vores cast til den her. Det gør vi sådan her ned. I ved nok godt allerede nu, hvordan et smelter egentlig fungerer. Så vil jeg lige hurtigt få lavet det her svær, og så er jeg tilbage lige om lidt. Okay, jeg har nu lavet lidt om på vores blaze halløj her, til at den nu kommer til at være en badass sted, hvor vi kommer til at farme zombiehoveder. Fordi at jeg kom i tanke om, at hvorfor skulle jeg flyve ud efter alle de her zombie-halløjer her, når jeg lige så godt bare kunne tage og bruge alle de her spawnere, jeg havde fundet. Og tænkte, Helte, hvorfor har du ikke tænkt på det noget før? Fordi, ja. Jeg var legit på vej ud for at finde zombie-spawnere, indtil jeg kom i tanke om, at når jo, skulle det Helte, du havde jo været så klog. Og faktisk tage zombiespawner med dig. Og nu skal jeg lige sikre mig, at de ikke lige får kantet sig herhen. Sådan her. Og nu kan I så se her. Så kan vi få lov til at stå her. Jeg skal måske lige ind og slukke lidt af lyset her. Muligvis. Who knows. Og så kan jeg stå her med mit beheadingsvær. Lige gå helt hen her. Og så ellers bare stå. Og slå dem her ned. Og nu burde den her også få... Den får XP! Ja! Så var det Diamond Spikes, når der gjorde det. Altså, det havde jeg så også tænkt, at det var derfor. Men så. Nu kan jeg så stå her. Og så egentlig bare smadre løs på dem her. Og der fik vi så endnu et zombiehoved, kunne jeg se. Der fik vi så endnu et. Og den her, den får XP, så kan jeg bare lige sige... Åh, men jeg vil da bare gerne lige have et... Så kan jeg bare... Det står level center. Det er super, super, super smart. Jeg har bare ikke lige tænkt på den der. Så det er måske lige den eneste fejl, som sådan lige er her. Som jeg lige skal have fikset. Men ellers så virker det ret godt det her. Altså lad os prøve lige at se. Lad os lige prøve at se. Der kommer masser som behuder. Der kommer så også en masse skrald med. Og det gider jeg virkelig ikke, at jeg skal filtrere fra. Så det, når det endelig er, så kan jeg bare smide det ud og så sige, ja, det var det. Men det her, det kører jo. Det kører jo. Det her, det er den måde, man får zombiehoved. Jeg skal bare have gjort et eller andet herovre. Fordi jeg skal have vendt dem her om. Så de bliver guidet herhen i midten, tror jeg. Hvis det skal være sådan. Men ellers så ja. Altså det er som sagt nok det eneste, som er der. Jeg skal lige passe på der. Men ja. Ellers så har vi nu en god farm af det her op at køre. Gør vi lige sådan der, fordi... Ja. Så jeg vil lige stå lidt her. Og så få skaffet en masse zombiehoveder og grine lidt over, at jeg fik vækket fisk lidt tidligt. Hehe. Kan du komme ned? Det kan du da ikke, lille ven. Nå, jeg vil lige stå her og farme lidt videre, og så er jeg tilbage lige om lidt. Ej, jeg fik et chok. Det var fordi, jeg lige pludselig så forsvandt min backpack. Man kan åbenbart smide den op. Sådan her så. Det vidste jeg ikke. Ej, jeg fik et chok. Jeg troede lige, jeg havde mistet alt, hvad jeg havde i min backpack. Ej, nej. Nå, jeg tror godt og vel, vi har den nok nu. Dog. Nu skal I så se. Der er så bare lige det, at vi skal have skaffet nogle andre ting også. Fordi, at hvis vi skal lave sådan en her... hvis vi skal lave en soulbinder, vil vi skal bruge.
så skal vi bruge lidt forskellige hoveder. Så har jeg også sat sådan en her crafting monitor op. Jeg har dog fundet ud af en ting, som irriterer mig grænseløst. Det er, at lad os sige her, at jeg skal bruge en hulens masse vibe. Lad os sige, jamen vi skal bruge vibrant alloy. Vi sætter den her i gang. Alt er Gucci. Så prøv at se her. Nå, lige meget. Før der ville den ikke importere ud. Jeg ved ikke, hvad der lige er sket. Nå, det virker. Det virker nu, åbenbart. Det gjorde det ikke forleden. Nå, alt er Gucci igen, så det var perfekt. Fordi før der virkede det ikke. Det var derfor, jeg satte den her crafting monitor op. For jeg sad sådan lidt, hvad er det, der sker her? Jamen, jeg skulle bruge den her Vibrant Bank. Hallo? Går jeg hen og kigger, så sad de fast her. Og jeg vidste ikke, hvad der skete. Så lavede jeg den her for lige at se, om den overhovedet var færdig med det. Og der kunne jeg så se, at der stadig stod 10 der. Så løb jeg hen her, tog lige dem her ud, smed mænd her. Ej, okay. Det havde så siddet fast. Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men nogle gange så, ja. Men vi skal på hovedjagt, fordi at ender man hoved, det kan vi nemt skaffe. Det er bare lige en tur tilbage i nettet. De andre, det, ja, altså, det tager måske også lidt tid, men, lad os lige udnytte, at vi lige har fået et level med vores cleaver her, og så opgradere den endnu en gang, og så lige få den endnu længere op. Og så tænker jeg, at vi lige for en god ordens skyld lige oplader vores jetpack, for jeg har før prøvet, hvor det er, da vi skulle i end, at jeg løb tør for juice i min jetpack. Det resulterede i, at jeg var nødt til at svømme en kilometer tilbage. Det var ikke sjovt. Det tog en godt og vel 10 minutter at svømme tilbage. Så det var ikke sjovt. Så derfor tager vi lige at oplade. Og så går jeg på jagt. Fordi vi skal altså nå os det her op i dag. Så jeg er tilbage lige om lidt. Jeg husker, hvad det var. Det var dem her, som vi nu kan lave mange af. For pokker. De kræver alligevel også en del. Nå. Men nu har vi i hvert fald nok til farmeren. Så det var fint nok. Farming station. Det kræver så lige sådan en her først. Så der skal vi først lige lave en soul. Halløj her. En soul dulut. Og jeg har åbenbart allerede solium. Så det er perfekt. Og jeg mangler så lige det her. Dem laver vi lige lidt af. Så har vi. Det er sådan. Det er når man først har autocrafting. Også bare sådan det her ME. Så er det bare, jeg laver bare lige noget ekstra. Det er lige meget, jeg laver bare ekstra. Så er den der. Og den her, den tager vi simpelthen fordi, at den her ved jeg, den bruger rigtig meget strøm og det. Så den bliver bare hooket direkte op til den gode forbindelse. Den smider vi bare her. Fordi den ved jeg, den bruger ulatterlig meget strøm. Og så får den også lige en oktabel. Jamen, så tager vi da bare lige og laver sådan en, fordi det er så svært. Så kan vi se her. Nå, den har allerede lavet det, eller hvad? Ja, wow. Så, det var hurtigt. Okay. Jeg har pænt meget lavet den forkert, jeg har. Og det ved jeg, I sidder og griner over, at jeg har lavet den forkert. Fordi det var ikke den, jeg skulle bruge. Nå, nu har jeg i hvert fald også den her. Den er meget nice at have. Fordi så kan vi ændre spawner. Men det var pænt meget den forkerte. Det jeg skulle bruge, det var en splice. En splice and slice. Hvor har vi den? Der. Ja, altså bæver, ikke? Gør vi lige sådan her. Skal vi lige se, hvor meget mangler vi for at kunne lave den her. Vi mangler solium. Har jeg allerede lært? Det har jeg ikke. Nå. Det må vi så lige få gjort. Det er egentlig bare gold, og gør vi lige sådan her. Gold. Ja, altså. Det er jo ikke fordi, det er det sværeste at fremskaffe. Og
vi får sat nether seats op, så kommer det også bare til at køre. Men jeg tænker, vi lige i mellemtiden åbner den her. Flippers, hvad skal jeg bruge det til? Amen altså. Jeg vil ikke rende rundt med dem. Altså, den her, den er ligefrem bedre, tror jeg. Men nej, gå væk. Det er skøde ting. Det er skøde ting. Nå. Så for at lave sådan en her, så skal vi også lige lave en gang i shears. Vi skal bruge en økse. Og så skal vi bare bruge sådan en her. Og lige sådan en her. Så mangler vi lige sådan der. Wum, wum, wum. Dem laver vi også lige lidt af, fordi de skal også bruges ret meget af, ja. Sådan der. Og jeg gider ikke at bruge den deres hoved, fordi det er simpelthen for dyrt. Sådan der. Så har vi sådan en her. Og den her skal vi også have lavet noget autocrafting på et tidspunkt. Men vi er ved at løbe tør for plads. Så jeg tænker, at jeg stopper episodet her. Jeg skal rydde lidt plads ud til, hvor jeg gerne vil have farmen og det. Og jeg vil også bare lige sige til jer, at jeg er ikke død. Og der skulle gerne begynde at komme episoder ud igen. Dagligt. Håber jeg. Det håber jeg. Men ja. Så jeg undskylder, hvis jeg kommer til at misse en dag eller to. Men i hvert fald, jeg håber, I har nydt det her episode. Jeg håber, I har savnet det. Og jeg håber, vi ses en anden gang. Mit navn, det er Helte. And I'm out of here. Vi ses. Hej.